Velkommen til dagens video. Det er en meget, meget anderledes video i dag, fordi vi har fint besøg af Andreas Knappe, som lige nu er på en kontrakt i Denver Broncos. Spiller amerikansk fodbold i USA, og Andreas, vil du ikke lynhurtigt fortælle lidt om dig selv? Jamen, jeg spiller som sagt i NFL. Jeg spiller 5 år i college inden det, og ja, jeg er 2,7 høj, vejer 145 kilo, og bænker lidt og laver alt muligt andet sjovt. Det er sikkert. Så det vi skal lave i dag, det er en træning, som Andreas laver, typisk den måde han træner på, og det kommer ikke til at omhandle bodybuilding på nogen plan, næsten. Tror jeg i hvert fald ikke, vi skal bruge rigtig meget tid på at varme op. Den måde Andreas ligesom træner på, det er netop for, at han kan spille hver weekend og komme ud til træning, så det er meget skadesforbyggende, eller i hvert fald sikre, at der ikke sker nogen skader. Så det Andreas er meget intens. Når vi kommer i gang, så er vi i gang. Så kan det være, at vi rapper det op lidt til sidst, og han forklarer lidt, hvorfor vi gør, som vi gør. Ja. Skal vi ikke bare komme i gang? Det skal vi. Fedt. Træningsprogrammet, er det noget, du får fra din coach, eller? Ja. Ja. Det er noget, der er planlagt for mig. Heldigvis. Hvad er det? Altså selv er det jo bare en slagbordmaskine med en kugle på, men det hedder den et eller andet fancy, og så er den pisse dyr. Men det er ligesom for, at den kan pisse god til at løse den op, og så er du ikke rigtig selv kan ramme. Hvad mindre du har en lille lacrosse ball eller andet, så det er sådan lidt trigger point-agtigt. Så det er bare i stedet for at have en lacrosse? Ja, et eller andet sted. Men så kan du også bruge den altså, til at massere noget, når du er rigtig øm. Det synes jeg, det er behageligt, så kan du selv. Det er ligesom få gang i det, ikke? Må prøve den? Selvfølgelig. Hvordan? Hold den herinde. Ja. Hold den ned, så kører du bare. Jeg bliver helt svimmel af at bruge den. Så den her minder lidt om en lacrosse ball. Så i stedet for at man ligger på den ligesom en foam roller, en lacrosse ball. Det er en bold, der er sådan her, fungerer lidt ligesom foam rolleren, men da den er lille og rund, så kan den ligesom komme ind steder, hvor man har lidt svært ved det. Så den her hjælper bare til det. Du sagde med stiv i forhold til ham. Ja. Jeg varmer heller ikke op 45 minutter hver dag. Igen her, når du er ude, ja. Sådan rock lidt frem og tilbage, eventuelt bevæg dit knæ lidt, fordi det kan hjælpe i forhold til at åbne op på din, både din hofte til højre, men også i dine abductors på venstre side. Ja. Er det her hver træning? Det er hver dag. Lige meget? Ja, ja. Det skal gang i kroppen. Ja. Efter jeg kører til. Om det er en bentræning eller upper body, ja. Så er det en helt krops opvarmning altid. Ja, fordi min, selv som vi ser senere, det er min overkropstræning, og bruger jeg stadigvæk meget min nedre krop, så det bliver varmt, så, ja. Så fungerer det ikke. Helt sikkert. Efter så kører vi det, der hedder deep squat progression. Så. Og så det er bare 10 reps. Ja. Her. Så det er egentlig, det her det er lidt en kombination af et lunge og så et back lunge, hvor du får noget stræk i, ja. Så du kører op. Og så er det bare 6 gange på hver ben.
næste, det bliver så en progression af, fordi jeg skal træne hurtige fødder. Ja. Så jeg træner hurtige fødder, både ved at chip, men også ved at bruge den her. Det er i stedet for en speedbox, altså, eller en speedladder, fordi vi har en. Så bruger jeg bare det her. Det virker på samme måde alligevel. Okay. Så vi kører. Det er ikke sådan her, hvor jeg så kører. Du kører, jeg kører, fordi man kører. Så kører den første, det er op. Sådan der. Ja. Starter med højre ben op. Du kan starte med den, du vil. Næste gang, du kører. Så er det venstre ben op først. Okay. Efter det, 100 chip. Og så en ny øvelse her. 100? 100? Ja. Damn. Og hvad siger du her? Cirka 10. Okay. Det er mere sådan... Det er mere cirka 4-5 sekunder, hvis du når 10 inden det, så... Okay. Så mit hjerte hamrer derudad. Virkelig fedt. Som Andreas sagde, jeg ved ikke hvor godt mikrofonen fanger det, når han snakker og så videre, men vi, selvom vi har en upper body fokus i dag senere i træningen, så fordi at han netop bruger sine ben også meget i hans overkrops øvelser, så bliver det nødt til at være varme, fordi han er ikke råd til at blive skadet eller noget. Så derfor skal jeg tænke hele tiden på krop, ikke kroppen, men i muskel. Grupper, men ligesom i én ting, så altid er det hele kroppen. Okay, så nu vinder jeg lidt mere sådan skill-agtigt, men stadigvæk egentlig bare en del af opvarmningen. Ja, det er bare, man er herinde. For mig er det utrolig vigtigt, når jeg er her, at jeg har mit bryst op, og jeg kan bevæge mig den her måde hele tiden. Ja. Det vil sige, at jeg skal sørge for at holde min lats ret stramme, faktisk, for at kunne gøre det meget, lige så meget for at kunne punch. Ja. Så det, man gør ind på bordet, en skive eller det her, med sådan bare... Okay. Det er ikke noget, man behøver at gøre voldsomt mange gange, men det er igen for at aktivere lidt omkring dit hofte, for det er alle bevægelser sidder. Ja. Og så super sætter jeg det. Med 10 netballslams. Bare ned i jorden? Ja, bare direkte ned. For mig er det vigtigt, når jeg kommer herop, at jeg kan mærke, at jeg spænder i hele min krop. Så når jeg kommer op på tæerne, så... Ja, det tror jeg. Det er princippet, du skal, det er for at sætte dig, så du står i manden her ud. Hvis jeg gør sådan her, præcis, så skal du ikke kunne falde forover. Hvis bestemt ikke en overkrop, men hvis du kompenserer lidt smule den vej ned og sænker dit tyngdepunkt, så gør det, så det er det, du skal gøre, ikke? Okay. Så nogle gange kører man det også, når du hver gang sparker, så står sådan her. Okay. Det er lidt forskelligt. Det er sikkert. Jeg kan sige, jeg ved ikke hvor lang tid det tog, men det er noget, altså nu er du varm 100%. Ja. Selvfølgelig har du brugt en del af din energi, der bruger, hvis du skal op og løfte tung. Ja. Så er det måske ikke lige sådan noget, du skal gøre. Nej. 37 meter op og der omkring, tager en pause på et minut. Så kører jeg igen, og så kører jeg sådan, alt efter hvordan jeg har det efter 8. Så kører jeg nogle gange 10 eller 12, eller hvordan det nu kører jeg. Ja. Igen, det er min ferietræning, så nogle gange kan det godt holde hårdt, ikke? Jeg har lavet noget hit på den en gang imellem. Ja.
Ja, men lige præcis. Det er jo et eller andet sted også noget helt. Altså, det er genialt i forhold til løbebåndet, hvor du hele tiden, hvis du hopper af. Det problem med løbebåndet er også, at jeg er så tung, at hvis jeg smækker det op på det højeste, det kommer op på, så går det ned 4-5 km i timen, bare i det, jeg løber, fordi jeg er så tung, og det er motoriseret. Hvor her, der er det hele tiden min egen krop, der skal arbejde for ligesom at ramme den tophastighed, jeg skal op og ramme og ramme. Helt sikkert. Ja, det jeg skal. Så ofte så er det sådan, at du ved, fordi jeg er lidt underlig dem her, så man skal lidt i gang, ikke? Og så jeg går lidt, så lunder jeg, så lige pludselig så kan jeg mærke, okay, nu kan jeg virkelig tage ved. Ja. Og så begynder jeg så at sprinte. Så lange distancer, også fordi det er ikke det, jeg gør på banen alligevel. Nej. Så jeg vil gerne aktivere muskelfiberne op, til at de har den. Både at de får den range of motion, som du gør på de her, men også at komme op i den hastighed. Og så holder den lige hurtigt ud, ind igen, ud ind igen, så det er meget hurtigt op med pulsen. Tak vejret. Hurtigt op med pulsen. Tak vejret. Nu har vi lavet noget, hvor vi har fået hjertet ud, men op, og vi har fået ligesom lavet noget konditionstræning af en art. Nu er det mere over i at løfte, ligesom minder lidt om nok det mere om det, du løfter. Ja. Det er også i off-season, jeg har ikke så mange ting, hvor jeg skal have meget prehab, når vi er inde i season. Nu er det bare mere at bygge noget masse eller noget styrke på, og så tage den derfra. Så hvor mange øvelser kører det cirka? Alt er super sættet. Ja. Så vi kommer nok til at køre omkring 4 øvelser til bryst og 4 øvelser til ryg samtidig. Okay. Og så er nogle. Så 4 supersæt? Ja, 4 supersæt. Udover det, så har vi en lille ting til sidst. Okay. Det er altså meget sjovt. Ja, tvivler. Men fedt nok. Så som I ved, så er det supersæt, som jeg elsker. Laver intet andet stort set. Vi kører antagonistisk, så en push, en pull, som det lyder til i hvert fald. Og det bliver mere noget bodybuilding styrkemæssigt, som I er vant til at se her på kanalen. Så alt opvarmning, både udstrækning, men også f.eks. de her sprint, som virkelig vækker det centrale nervesystem til at kunne løfte noget. Alt det er done. Nu er det styrke, det gælder om. Jeg tvivler på, at vi kan følge med i vægt her, men til at starte med, kan vi da.
Vi kører 10 armbøjninger, 10 incline dumbbell row, 9 armbøjninger, 9 incline dumbbell row, hele vejen ned til 1 skift. Great finisher. Det var første sæt. Godt nok, vi fik færdiggjort træning der. En helvedes masse opvarmning til at starte med for hele kroppen. Så gik vi ind i nogle sprint, og derefter noget upper body styrke. Og Andreas, hvis vi bare lige lynhurtigt vil gå hen over, hvorfor træningen var struktureret på den måde. Træningen var struktureret, sådan at vi kunne blive fuldstændig varme, lige så meget for at få gang i hele kroppen og få gang i vores kardiovaskulære system. Så går vi over i at lave noget sprinter og noget fod. Altså fodarbejde også, fordi det får de hjertet helt vildt op at køre. Ja. Så kører vi ud i sprinterne for ligesom at få rigtig gang i at få åbnet hele, altså i hofterne, åbnet dine strides rigtig meget. Ja. Og så ned i styrketræningen efterfølgende, fordi det er ikke den mindst vigtige ting, men lige nu er det mere vigtigt at få rigtig meget konditionstræning ind for mig, altså lidt mindre styrketræning, og så begynder vi at køre modsat senere hen på året. Ja. Du fortalte også, at det er off-season lige nu, mens du er hjemme. Ja. Så når det er in-season, kalder vi det der, ja. Ja, så er det mere nogle få store løft, som altså er du cleans. Ja, så er det meget, du har en eksplosiv øvelse, du har en ben, altså en eksplosiv øvelse til omkring, altså hoftehastighed. Ja. Og så har du en benøvelse, en form for brystøvelse, en rygøvelse og en skulderøvelse, det er hvad du har 4-5 dage om ugen. Så udover det har du en masse prehab og sådan noget. Ja. Så I har en team styrketræning inden season, ja. Sådan til at lige få gjort alle de store løft. Og så når det er off-season, så bliver der sådan noget træning her, hvor der er plads til de ekstra ting, som ikke bliver gjort inden season, fordi der simpelthen ikke er tid. Fordi der er almindelig fodboldtræning, der er møder osv. Ja, lige så meget for ikke at overbelaste kroppen. Det er sikkert. Så 5-6 træningsdage om ugen, right? Så der er knald på, og selvom han har ferie, hver gang han siger ferie, så ryger den her op. Ja. Fordi at når man er professionel, så er det ens job. Og med kroppen, der er ikke rigtig, der er aldrig rigtig nogen ferie, hvis man gerne vil være på topniveau. Og det må man sige i NFL. Det er top-niveau, og der skal noget helt specielt til, og som I kan se, og jeg har også lagt mærke til, det er ikke mig, folk har kigget på i dag, overhovedet ikke. Andreas er en stor fyr, så der skal noget til at komme så langt, som du kommer, Andreas, så det er virkelig flot. Jeg kender dig fra Silkeborg. Andreas har altid været en, man godt kendt, det, fordi han er så fucking høj og stor. Og faktisk før han gik ind i alt det her med NFL, så gik du også meget op i bodybuilding. Ja, bodybuilding fitness, så det er grunden til, at jeg rigtig startede med at løbe. Og hvornår begyndte du egentlig på at spille NFL? Det ved jeg, du gjorde i Silkeborg. Fodbold, ja. Jeg startede med at spille fodbold, da jeg var 18 cirka. Okay. Så jeg spillede i 8-9 år nu. Så tænk på, at jeg startede som 18-årig. Hvornår starter dem i USA? Er det ikke sådan noget ligesom os, der starter i 3. Ja, nogen starter, når de er 5 år gamle. Ja, præcis. Så rent imponerende at kunne catch up, når man starter så. Så, okay.
de kører på derovre. Så jeg vil afslutte videoen her. Jeg vil sige tusind tak for træningen. Hvor kan folk finde dig og følge med? De kan finde mig på Instagram på The Great Dane Dre, og Twitter på The Great Dane Dre 02. Og så har jeg en Facebook-profil, der hedder Andreas Knapper Football. Alt sammen, det vil for jeres skyld være linket nede i beskrivelsen nedenunder. Hvis I har nogle spørgsmål, så skriv dem ned i kommentarfeltet, og husk at like den her video. Del med nogen, hvis de har brug for at se Beast. Tak for i dag. Tak for det.